Mange tak. Mange tak for invitationen. Og foredragsholdere, det er nogle af de virksomheder, som jeg har fornøjelsen af at hjælpe gennem årene ude i verden. Så prøv at rejse jer op en gang og tage hænderne op her. Så vi har altså nogle unge mennesker, som er vokset op med for det første at blive vurderet på deres præstationer, og som jo også har en selvopfattelse af, at de er Guds gave til verden. De her unge mennesker, de er altid blevet vurderet på deres præstationer. Tilbage til Lea Askebæret, til deres medaljer, til deres sejre i fodboldklubben. Træk nu jeres ledelseskort, step to the plate, som det hedder, og vis de her unge mennesker vejen. I bliver så fuldt belønnet for at gøre det. Tusind tak for opmærksomheden.